Nu er tiden kommet for Mazda til at melde sig ind i kampen om elbiler, og det foregår altså ikke på en helt vanlig måde. Det foregår nemlig med den nye MX-30, som lidt er en usædvanlig crossover. Det er ikke kun batteristørrelsen, som er ret lille, men det er også den måde, bilen er bygget op på. Fordi kommer du herover, jamen, så ser det jo sådan i første omgang ud som om, det her det er sådan en tredørs coupé crossover. Men når man så åbner fordøren, så åbenbarer det sig altså, at den har bagudvendte dør. Så der er altså gode indstigningsmuligheder her til bagsædet. Men den er usædvanlig på mange måder. Altså designet skiller sig ud, og i kabinen der er der blandt andet brugt korkindlæg i interiøret. Altså, og det ser jo bare specielt ud. Mazda har valgt, at den her den skal have et batteri på 35,5 kWh, og det giver altså kun rækkevidde på 200 km. Men det handler jo altså meget mere om, hvordan vi lader, hvornår vi lader, og hvor langt vi egentlig kører. For de fleste de pendler jo altså ikke mere end 20-25 km på arbejde, og så er der jo rigeligt. Men skal man køre til Jylland fra København, så er det nok ikke i den her. Men som sagt, så er den altså nede på rækkevidde, men den har okay med hestekræfter. Der ligger 145 hestekræfter og ca. 370 Nm i den her lille Mazda. Priserne de er til gengæld lavere, end de er for nogle af de oplagte konkurrenter. 240.000 starter den ved i en ganske veludstyret udgave, og det er altså et godt stykke fra Mini E og fra den nye Honda E. Så der har Mazda altså et stærkt kort på hånden. Som med hver anden elbil, så er MX-30 jo stilheden selv. Men Mazda har faktisk givet den sådan lidt spacey lyd. Altså, der er lidt rumskib over den, men ja, sådan er der jo også mange, der vælger det. Men det, der er glædeligt ved den her MX-30, det er, hvordan den bare kører som en Mazda. Japanerne er gået virkelig meget op i, at det skal være som at køre en sædvanlig bil. Hvad angår bremser, hvad angår speeder og kraftfordelingen i det hele taget, jamen, så er det, som man finder det i en hvilken som helst anden Mazda. Og det er det der, de kalder Jinbei Itai, og det der, den der kombination, altså den der, det der fællesskab mellem rytter og hest, det er altså ikke meget at gøre med en bil, men altså, hvordan føreren her i bilen fungerer sammen med bilen. Og det foregår jo bare helt gnidningsfrit og ultra behageligt. Altså, og jeg kan allerede sige, efter at have kørt den her ganske kort, at den har nogle af de bedste bremser i forhold til, hvordan bremsepedalen den reagerer. Det er ikke sådan, at den overgår fra at regenerere til at bruge de fysiske bremser på sådan en hård måde. Det er der altså mange af dem, der gør, men det gør MX-30 altså ikke. Den gør det bare spot on. Og så kører den jo, som Mazda gerne vil have, som en rigtig Mazda. Altså dejlig, sådan stram, men stadig komfortabel undervogn. Et behageligt, ikke for skarpt styretøj. Så generelt bare rigtig, rigtig fine køreegenskaber. De 145 heste her, jamen altså, de kommer ikke til at rykke ved noget som helst, hvis du tænker, at det her, det skal være en Tesla. Altså, vi er meget langt fra det energiniveau, men vi er absolut på det niveau, som rigtig mange bilister forventer at have kræfter til. Men ja, man skal altså ikke købe det her som den store pendlerbil, hvor man tænker, to gange om måneden, så kører jeg en tur gennem landet. Fordi så kommer man til at holde og lade rigtig meget. Men kører man, altså har man 50 km på arbejde, så kan man jo sagtens bruge den her som pendlerbil. Og så kan man glæde sig over det her super lækre interiør. Det minder på nogle måder om det, der sidder i CX-30, altså den ganske populære SUV-crossover, som Mazda har. Men der er som nyhed en separat skærm til klimaanlægget. Og i modsætning til, hvad Audi gør med den skærm i deres bil, altså med dobbelt skærmsetup, så bruges den her altså udelukkende til klimaanlægget. Og så er der det her lækker kork, og der er brugt genanvendte plastikflasker her på dørsiderne. Så der er jo også tænkt lidt over det økologiske i det. Og det er så også grunden til, at MX-30 har det her lille batteri. Det er fordi, at batterier er noget svineri at producere, og hvad der sker med dem, når de så engang er brugt op, altså har været igennem deres livscyklus, det er der altså heller ikke helt styr på endnu, så derfor har Mazda valgt det her lille batteri. På senere tidspunkt så kommer den med det her range extender, altså en lille benzinmotor, som gør, at man kan køre videre. Og i Japan der fås den faktisk også som ren benzinbil, men det kommer altså ikke til at ske i Europa. Det her det er at blive en elektrificeret bil til europæerne.
Og det er en voldsomt charmerende bil, præcis som Honda e er det, men altså bare til en lavere pris. For som sagt, 240.000 for en veludstyret, 253.000 for en first edition, som er sådan en midlertidig model, som altså er endnu bedre udstyret. Senere i år, der kommer jeg til at køre meget mere i den her bil, og det ser jeg bestemt frem til. Men indtil videre, så er det på alle måder en ganske imponerende start, hvis man altså kan leve ved rækkevidde.